Her. Her. Høj. Se der, vi har fundet en skat. Okay, over til den. Men vi må hvad sige det? Chef, vi har fundet en skat. Godt. Her nede er der blå. Okay. Drenge, få den ud. Okay. Jeg tager den ind her. Jeg tager den ind. Sådan. Sådan. Og jeg tager den anden ind. Fotograf bliver helt i håret. Det der film dog. Vi har filmet. Høj. Vi skal lige tjekke, om den er blevet god, inden vi sætter den ind på internettet, ikke? Ja. Her sætter den. Her sætter den. Her skal den blive sættet ud. Du klatrer op i masterne. Okay, jeg passer på her. Okay. Jeg klatrer op i masterne. Her, okay, jeg går også i land. Jeg går hen til min plads. Okay. Nej, vi har glemt at lægge anker. Vi har glemt anker. Okay. Jeg er ved at trække ankeret op. Okay, godt. Og jeg er... Okay. Må jeg snart starte skibet? Nej, vi er ved at trække ankeret op. Jeg er stadig ude i vandet. Vi er faktisk... Det er lidt inde på skibet. Tror du, den bliver god? Vi skal lige om lidt kigge på den, ikke? Jo. Nu er den færdig.